Fredericia Bibliotek afholdte lørdag Side Run for børn, hvor interesserede kunne komme og udforske biblioteket og få sin helt egen medalje med sig hjem. Hvad sker der, Ulla, på denne skønne lørdag? Jamen, vi har Side Run. Der er Royal Run den 20. maj, men i dag har vi lavet et Side Run for børnene. Og det betyder, at de kan komme rundt op og ned ad trapperne, og de kan få lov at svare på 5 spørgsmål, og så kommer de herned og får en medalje til sidst. Og ruten, hvor går den hen af her på biblioteket? Jamen, den gør, at alle børn kommer rundt og ser biblioteket. Så vi har lavet det sådan, at de kommer op på første sal, hvor de kommer til at se vores børnefaglitteratur. Så kommer de op på anden sal, hvor de ser børnebøgerne, men de ser også voksenbøgerne. Og så kommer de ind et hemmeligt sted. Et sted, hvor vi aldrig nogensinde kommer ind ellers. Vi kommer nemlig ind på teaterets bagtrappe. Og så skal de ned af bagtrappen og ender sig hernede i foyeren igen. Så det er sådan lidt unikt, at de får lov at komme med på sådan en tur. Og hvor mange regner man med, der løber det her sejlrun? Altså, det løber jo ind til kl. 12.15, så derfor så kan der være, der kommer flere i løbet af dagen. Men der sker jo en masse nede i byen, så måske er det ikke så mange. Men lige nu har vi fået sendt 5-6 stykker afsted, og det er rigtig fint som start, synes jeg. Og hvordan opstod den her idé med, at biblioteket de skulle lige være med i den her? Jamen, det kom lidt overraskende. Jeg blev spurgt af Trine fra kommunens kommunikationsafdeling, og hun spurgte, om ikke også biblioteket kunne lave noget sideboard. Og det sagde jeg, det kunne vi da sikkert godt, og så fandt vi på det. Så vi har lavet det her sideboard, men vi har også lavet en Whoop-app, et løb i noget, der hedder en Whoop-app, hvor man kan løbe en tur, eller gå en tur, rundt i Fredericia, og hvor man kan blive klogere på de konger, der har været i Fredericia. Så det er også en, biblioteket har lavet, man kan gå ind og hente. Og dem, der kommer i mål, uden at være alt for stakket ned, hvad får de af medaljer? Jamen, de får sådan en medalje med Royal Run på. Ja, den er altså i pap, men alligevel. Og så får de en tatovering, hvor der står Royal Run, og de får et klistermærke med Royal Run.